Hej, jeg hedder Marcella. Igen. Og jeg hedder Cindy. Ja. Og vi vil gerne lave sådan en slags film, hvor jeg laver hendes hår. Og det har vi lavet en film af. Så nu vil vi lave en til film. Jeg lægger bare ikke make-up på, hun kun lidt. Nej, det er noget, vi ikke sidst, fordi den kan kun filme i 15 minutter. Og vi starter med at børste hendes hår med en hårbørst. Kan I lige se. Og den gode hårbørst. Ja. Jeg har ikke så ulet hår, så det tager ikke så lang tid. Sådan der. Og så skal man bare, hvis det er en, så gør man bare det. Og så skal vi bruge sådan noget her. Det vil jeg vise den her gang. Prøv at prøve den til den her. Ligger på gulvet. Ja. Så skal vi bruge sådan noget skum her. Men hvis du trykker, så ved jeg godt, hvad der skal, hvis jeg har set det lidt først. Okay, du skubber dig lidt tilbage. Ej, vi hører lidt musik. Vi kan godt få se, det svulmer rigtig meget. Kunne du ikke taget særlig meget, så svulmer det bare. Ja. Og jeg havde lidt i forvejen, men... Ja, det er fordi, vi næsten lige har lavet procenten. Nej, det er fordi, at... Så vi ikke er fri for at tage så meget. Så vi er ikke fri for at blive ved. Med at tage nyt i. Og man skal bruge faktisk meget, men... Hold lige det her. Der kun er så bruge lidt. Det skal være rigtig ulækker. Nej. Og så skal du gå ned med hovedet. Det kan jeg lige vise. Gør det sådan her. Ja, sådan der. Kan I se? Og det skal jeg nok se. Her, okay. Og så tager man det i sådan uler. Og så og lidt i spidserne. Og så meget sådan, ikke sådan meget, men altså sådan lidt ule på spidserne. Ej. Og så... Sådan der, så op. Så ligner sådan en rigtig ond heks. Og så skal vi have lidt mere af det her. Okay, se, der var der ikke så meget. Ej, hun er nogle gange lidt sjov. Ikke i pieces. Undskyld. Det var bare rigtig god info. Ja, jeg laver nogle gange så mange musik. Ja. Sådan her. Sådan der, så har hun sådan ullet hår. Og så pakker jeg lidt den her væk. Jeg tager bare det her der på. Ja. Og så... Ja, der kommer et par forskellige musik. Vi hører sådan Spotify til sådan et program. Ja, rigtig godt faktisk. Okay, så begynder man. Kan du lige vente om måske? Okay, så begynder man med at sådan, lige gøre sådan her, ikke? Og så tager man sådan her. Og så gør man sådan her. Ved. Sådan her. Okay, så har hun sådan helt, det ser faktisk ret flot ud. Så har jeg det elastik her, og så med lidt monokult. Så binder man det her. Så har hun lige sådan en knold. Så skal hun lige have nogle hårspænder i. Eller det må også godt være sådan andre. Hårnåler, ja. Er det, der er en spænder? Ja. Også bruge krop, eller I kan også bruge tøjklemmer. Nej, det kan I nok ikke. Det er rejse det? Jo. Hun snakker nogle gange. Helt vildt. Sådan her. Altså, jeg synes i hvert fald, det er lige meget, man kan se elastikken her. Måske kan vi komme lidt tættere på, så de kan se. Og hendes hår, prøv lige se. Hendes hår, det går sådan indad. Og det er faktisk rigtig flot ud. Er det faktisk første gang, jeg laver det? Vi er ikke i april lige. Nej. Og så vender vi hende om. Det ligner kraftigt med, jeg skaldede. Ej, I skal ikke til.
Altså, jeg har lavet en video, og der havde hun faktisk det samme tøj på. Så op og stå, og så er det bevist. Godt blå stadig. Ja, den er sådan faktisk ret blå. Er det bare mig eller søder? Nej, det var lidt, der sad det for. Og så tager vi den sådan, sidste gang, der tog vi den ikke øverst, der tog vi den lidt. Eller, det gør jeg faktisk ikke, fordi det her det... Ligegyldigt. Nej, jeg skal lige have lavet noget, jeg skal lige have den der ud lige om lidt. Fordi det her, det sidder nu bare lidt løs. Please. Du er ikke høj nok. Hun er højere end mig, hun er selv. Ja, 1. Eller 2 eller sådan noget. Jeg ved sgu da ikke, hvor gammel du er. 2? Ej, okay. Jeg er faktisk 10, jeg bliver 11 i år. Så jeg ældre end dig. Sådan der. Og så tager vi lige en, fordi jeg har haft lidt af sådan noget hår. Ja. Så det er det. Ja. Og så gør vi simpelthen, man tager den helt om på hovedet. Det kommer til at se sjovt ud. Altså ikke helt sådan her. Ikke lige midt i. Nej. Lige lidt foran. Foran. Og så... Det er omkring, hvor du har et pandebånd. Ja. Og så har vi sådan, prøv at se. Hårlak. Ja, I kan se her. Det er den samme firma som den her. Og de er helt vildt gode. Og den her hårlak, de plejer jo også på her. Og jeg går meget i mærketøj rent faktisk. Jeg går i Vemoda, og jeg går i Peace, og jeg går i D&D. Og det her, det er noget, der dufter helt vildt af jordbær. Ja, det er godt faktisk. Jeg skal lige have rystet det. Og jeg holder mig for øjnene, fordi man ved sgu ikke. Og læg mærke til, hun holder den ikke i bunden, hun trykker bare lige så ja, og sæt den ned, det kan du godt gøre. Så... Ej, jeg får et grønt. sådan her. Må jeg lige vise dig? Tak. Altid. Lad være. Ja, hvad for sjovt, ikke? Det her skulle forestille Jonathan, ikke? Så hvis vi møder Jonathan et eller andet, som bor i Tirstrup, så ved I, hvem jeg har prøvet på lige. Han er grim og dum. Så vender vi helt ud rundt. De går opad. Er det fast? Se, nu har hun hårlak i. Og så det holder. Og nu skulle jeg bare have lige... Og det kommer ud i vand. Ja. Nu skulle jeg bare have læbestift på hende. Fordi sidste gang, der fik jeg øjenskyld. Ja. Jeg har bare lidt. Det er sådan en her. Det er en tredobbelt. Det var altså, jeg skulle sige. Det er sådan, den er sådan først sådan helt lyserød, og så bliver den lidt mere mørkere, rød. og så bliver den orange. Ja. Så du tager tid til at score. Jeg tror det er for meget. Og det er bare sådan en med fingrene. Ej. Og så tager hun den samme igen. Nej, det er det ikke. Det er ikke det samme, den er lidt mørkere. Nå, så hun tager alle tre faktisk bare, ja. Så hun rigtig på det. Sådan der. Det smager elendigt. Ja, okay, det smager måske ikke godt, og det vil jeg heller ikke tro. Smag? Jeg elsker fjolle. Nu tager hun den orange. Ja, måske kan man ikke så godt se det. Kom så. Jeg gør ligesom Det var her. lidt rigeligt, men jeg har allerede 2 andre på. Det skulle hele vejen ned på høen.
Så er vi færdige med det. Og så... Hun er lidt nogle gange ulækker. Jamen, kraften for det i munden. Se, og så må du gerne stå op og vente, så de kan se dig. Her. Ej, tættere på. Så lugter jeg lidt. Okay, undskyld. Vi er nogle gange lidt fjollede, kan jeg jo sige her. Hey, jeg har en god idé. Skriv, hvis I synes, vi skal lave en fjollevideo. Vi elsker at fjolle. Ja. Men det var sådan en, jeg selv lige har fundet på. Ja, kvælning. Ja. Kraften på Okay, bækken og bælter. men... Okay, op med det. Og det var det. Hold kæft, du bare. Hej, og vi ses snart.